jeg ved 260S. Den er fed. Den mangler bare lidt Batman logo. Tropikeren, som Sofuglu også har haft god succes med, da han kørte. Men den er lidt mere gadeorienteret, end man ellers har i 600 kubikklassen. Den her, den er lavet til at køre rigtig fint på banen, men den er også med fokus på vejen til. Man sidder lige i kraft og en strækt, som man gør på en fulddyrket baneracer. Hvor bredt er det, hvad det er? Er det ikke meget normalt? Haha, prøv at se. En jetjager. Så var det rigtigt. Nå, en på billedet. Men det er fordi, han vil gerne have det der røde look, jo. Så er det lørdag. Klokken den er 7.00.1730, og jeg skal til at spise min lækre morgenmad, som er noget lyserød skyer. Og vi ved altså, at lyserød skyer det forstærker hårrødderne, så man bedre kan modstå vinden, når man kører ned ad bakken. Lang dag i går. God dag i går. Jeg mødte Christoffer Hansen, som er en af de første... Han var den første af mine Patreons, altså dem her, der støtter mig. Så fik jeg lige hilse på. Det er rigtig hyggeligt. Ellers var jeg til messen i går som en privatperson. Fik taget lidt billeder og sådan noget. Mange af dem var ikke ret gode, fordi de gik lidt stærkere til billeder. Mig og kæresten ville gerne rundt og kigge og se en masse. Inden at jeg blev stoppet op og skulle spørge om et eller andet, eller blive spurgt om et eller andet. Nu spiser jeg lige noget morgenmad, og så skal vi afsted. Og så har jeg en aftale med de mennesker, der står op med de der kampvogne. At jeg kan få lov til at komme ind i en af dem. Men det var, hvis jeg kunne nå at komme inden kl. 10. Og så vidste han ikke, om jeg kunne få lov til at få en tur ind. Det måtte vi lige se, men det tror jeg ikke, jeg har tid til. Og så snakkede jeg med dem, der hedder Falk Biler, for den havde en Lamborghini til at stå, som vi skulle have startet op. Det kunne jeg godt til mig at få på bilen. Det var bare, at jeg kunne få lov til at prøve at starte. Nå, nu skal jeg have morgenmad, og så skal jeg op til messen. Vi ses derovre. Så er vi i gang. Så er vi ankommet. Nu skal vi lige ned til tanken først, så vi kan hoppe i den. Men herovre, der lader man. Står protonerne dernede. Og det her, det er kanonen, og det her store skrummel her. Dem bliver skudt hele vejen tilbage, og så ud igen. Og her, der har man joysticket. Jeg kan ikke engang se. Og sigtekorn og sådan noget. For helvede, det er fedt. Det er ligesom i Battlefield, det her. Nå. Ja, føling forude. Godt skyde dem. Der er min far. Nå, vi hopper videre. Dagen ved at have gået på et stykke tid. Jeg har sådan set været rundt og kigge på, på lidt af hvert. Fået hils på en masse af jer, og det har sådan set været super hyggeligt. Men også fået lavet nogle aftaler. Jeg kan nævne sådan nogen som SBS, som er over ved derovre et sted. At jeg skal ned og besøge Motostore, besøge SBS bremserne. Så vi kan komme i gang og teste dem, så I kan få et indblik i, hvordan andre bremser for eksempel kunne se ud.
Nu skal vi lige hen og kigge på Yamaha her, for lige at kigge derovre. Der har jeg faktisk ikke været over. Jeg har haft rigtig travlt med at komme rundt og, og mødes med folk og få snakket med folk. Så nu skal vi lige over og kigge på noget Yamaha her. Der hopper vi lige over. Ja, nu nævner du den høje vindskærm og sidetaskerne med. Jeg har fået øje på, at den har for mange forhjul. Forklar lige det der. Det er også rigtigt. Man, fra Yamahas side, så starter man med et blankt stykke papir, hvor at, tanken den var, hvad er det motorcyklister egentlig er bange for? Og det er at miste forhjulet i, enten i regnvejr eller via noget grus. Så efter mange tanker og frem og tilbage, så endte man ud i det her system. To forhjul, som der kan ses med to upside-down forgafler. Det betyder i praksis, at man har dobbelt greb, og det har man så ikke helt alligevel, men når man kører på den, så giver det følelsen af, at den ikke er til at vælte med. Den fungerer og kører som en ganske normal motorcykel. Når man starter og ruller ud med den, så efter de første 10 meter, så er den første følelse, man får, det er en normal motorcykel at køre på. Som sagt, kører og opfører sig som en almindelig motorcykel, kan vælte. Der er ikke nogen tiltlok på, så det er ikke en handicap-scooter, som nogen vil påstå. Den drives af en MT09-motor, som har en forstærket gearkasse og en lidt tyngere svinghjul i forhold til en standard MT09, da den vejer 50 kg mere end en Tracer 900 for eksempel. Og hvor mange heste har? Den ligger 115 heste. Okay. Vi har nogen til demo i henholdsvis Odense og Roskilde, så hvis der er nogen, der vil have en god historie at fortælle, så synes jeg, at vi skulle besøge en af vores handlere og tage en tur på den. Bare støt på jer, så vel. Det er med. Den er en ordentlig svin. Det er så fede, de her farver. Det er jo sådan en, så et lidt yngre publikum. Prisen. Under 70.000. 300 kubik. Jeg tror faktisk, det er 390 kubik. Eller også 321. Ja, det er 321. Og en mega fed kåber. Den ser der bare mega fed. Den her front, prøv at se. Det er jo taget direkte fra etteren næsten. Det ligner godt nok fronten eller ansigtet på den her tegnefilm med My Dragon. Det her er bare en fed cykel. Og den kan så også komme til at lyde noget med en ordentlig udstødning. Den skal jeg bare have. Det er sådan en, man kan starte på. Så den elskede MT10 SP. Med et diskret vindskærm. Den er meget lækker. Dog er der nogen, der så vil mene, at den her bagsvinger i sølv og alt andet er metallisk sølv og sort. Den skulle måske have været sort. MT09 SP. Det var den, jeg havde fornøjelsen af at køre på. 135.000. Altså også en fed maskine. XSR. Så må vi se, om jeg kan finde ud af. Jeg kan sætte knæet på Magne dernede. Det er sgu da meget. Kæft, det er hårdt. Shit.
Det var lige sådan 2 minutters track, der er, så er det overstået. Det er gratis. Du er i gang med at kravle rundt i motorcyklen, der står på den der MotoGP'er. Ja.